turen ned til hønsedamerne her kan godt være lidt farlig, når det er, det har regnet, fordi det går en lille smule ned ad bakke, og det her græs, det kan eddersaks huske blive glat, skulle jeg hilse at sige. Jeg har taget et par skrideture, og her den anden dag, der skred jeg, da jeg var kommet indenfor. Sådan en halv meters penge, tror jeg. Jeg skal lige sætte vandet der. Jeg må lige vende. Så her, da jeg kom ind og lågen, der var der sådan... Altså, der var græs her, men der var også bare vand. Så jeg skred bare hele vejen herhen. Og jeg fik godt nok forstrukket et eller andet i lysken om min ryg, og det var bare spændende. Så hyggeligt, så nu har vi prøvet at smide nogle flere af de her skaver, som vi har en massevis af. Men vi skal have smidt nogle flere, fordi har bare glat og har bare vådt. Der har været en hel sø her. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der sker. Og der har også været en hel sø her, så meget som det har regnet. Vi har lagt skaver her, men damerne synes jo også, de er vildt spændende at grave i, så de spreder dem simpelthen for alle vinde. Og jeg har også hele vejen herom til, hvor jeg skal om for at rense deres hus. Jamen, I har lige fået guf. I behøver sikkert følge efter mig. I kan bare gå hen og spise op. Der ligger masser her. De er glade for, at det holdt op med at regne, så de kan komme ud igen og grave i græsset. Men ja, vi skal i hvert fald have lavet noget lidt mere sikkert her, så ikke man ryger på rumpetten. Og så putte! Så! Lige en solstråle. Og vi må have lagt en lise eller et eller andet herude, gravet ned der, hvor døren kører, fordi det holder bare ikke det her. Også fordi Peanut, han skal ikke derind. Så det var lige en opgave mere. Fordi at vi har høns. Men jeg griber om, så gør det. Men sådan er det jo nok. Hej så. Er du klar, Stephanie? Jamen, jeg har ikke noget med. Nej, det er ved at være godnattid. Jamen, det er meget sødt, at I kommer. Altså, Solvej, laver du et bagholdsangreb? Hvad? Kan du det? Hvad med dig, Curly? Hvad? Jamen så? Hvad siger du, Stephanie? Hvad? Jeg var bare nede og hængte nogle lyskæder op. Ja, og samle lorter op. Jeg behøver ikke at være god, før gangen kommer forbi. Kronen har fået gravet græsset af, der hvor jeg har det med at skvatte. Jeg kan lige lægge et billede ind af, hvordan det så ud, inden der var gravet. Og hønsedamerne, de har en fest. De har det jo med at grave ud under hegnet. Eller forsøge på det i hvert fald. Så nu er alt græstotterne blevet lagt her. Og de har været i fuld gang. Man kan se, at de har spredt her. De har virkelig haft en regnormsfest.
Og nu skal der hældes. Det hedder granitskæver, gør det ikke? Skal jeg lige med døråbner? Du er sorte tær, Putte. Stephanie. Jamen, jeg ved godt, jeg sidder her, hvor jeg normalt uddeler guf. Ja, jeg har ikke noget guf. Har I ikke også fået rigeligt? Hva? Prøv lige andet. Det er faktisk rigtig godt med den sti der. Så håber jeg på, at jeg ikke falder mere. Og Stephanie er blevet klippet i numsen. Ja. Eller i hvert fald fjerne. Så nu har hun ikke lort i røven mere. Altså det gik ikke helt op til kloakken. Det var kun de yderste fjer. Så hun er heldigvis rimelig okay med det. Ja, du er ikke sur på mig nu, vel? Nej, det er du ikke. Sorry, the number you have dialed is not in service at this time.